Der har netop været afholdt Aarhus Jobmesse i Musikhuset. Det var et arrangement, som henvender sig til jobsøgende i Danmark, tilrettelagt af Aarhus Kommune. Europaminister Nicolai Wammen fik vi en snak med ved jobmessen. Jeg ved, at det har været et par 12 dage op for dig. Der foregår rigtig mange aktiviteter omkring de her områder. Men nu er du heldigvis også gammel borgmester for Aarhus, så du kender jo byen rigtig godt. Du kender det dejlige studenterliv, der er den aktivitet af unge, nyuddannet, som ligesom er med til at få byen til at blomstre. Og man må sige, at de aktiviteter, som også er blevet sat i gang på vores havn hernede, gør jo, at man virkelig arbejder på, at Aarhus skal bibeholde sin gode status som en rigtig god uddannelsesby. Vi taler meget her omkring de problematikker, der er, når man er nyuddannet, man er på vej ind på arbejdsmarkedet. Jeg ved godt, at Danmark lige i øjeblikket ligger rimelig godt. Vi har en arbejdsløshedsprocent omkring 16 på de unge nyuddannede, og vi er, kan man sige, faktisk i den situation, at der findes kun 4 andre lande inden for EU, der står sig lidt bedre, end vi gør. Men lad os høre lidt fra perspektivet fra din vinkel som minister, hvad der ligesom bliver lagt vind for, og hvor man arbejder hen imod. Tak for indbydelsen til at være med her i dag. Og det er dejligt at se, at engagerede mennesker, både borgere i Aarhus og uden for Aarhus, har valgt en så pragtfuld forårsdag til at sidde inde i Musikhuset og gøre sig tanker om, hvordan kan vi skaffe flere, ikke mindst unge mennesker, i arbejde. Udfordringen er jo klar, fordi selvom det er fuldstændig rigtigt, som Kim var inde på, at Aarhus er en by, hvor der er gang i rigtig mange ting. Man behøver bare at køre en tur ned omkring havnen, så kan man se, at det vrimler med byggekraner. Og man ved jo også, hvis man kender lidt til Aarhus, at vi har to af de største uddannelsesinstitutioner i Danmark, nemlig henholdsvis Aarhus Universitet og VIA, og derudover en perlerække andre uddannelsesinstitutioner. Så Aarhus er på en gang et sted, hvor man kan opleve, at der er gang i hjulene, men jo samtidig også en by, der altid har udklækket også flere akademikere og nyuddannede, end byen selv kan opsuge, og det er sådan set også helt som det skal være. Men det ændrer ikke på, at det er klart, at mange nyuddannede netop nu står og mangler et job, når de er færdige med deres uddannelse. Ikke fordi de ikke selv har leveret det, der skulle til, ikke fordi de ikke er kvalificeret, men fordi der ganske enkelt er mangel på jobs. Jeg har netop været til en konference, der handler om, hvordan man kan sikre, at ikke mindst unge, der er færdige med deres uddannelse, også kan få en chance for at få et job, og det set i en europæisk sammenhæng. Og der er udfordringen selvfølgelig, at EU befinder sig i en dyb økonomisk krise. Og selvom Danmark har klaret sig bedre igennem end langt de fleste andre lande, så er der stadigvæk for mange også unge danske, der står og mangler et job, når de er færdige med uddannelsen. Og noget af det, man kiggede på i dag, det er, at der faktisk er muligheder for at få jobs, også uden for Danmark. EU har en hjemmeside, hvor man kan gå ind og se, hvad der bliver tilbudt af jobs, og der er 25.000 virksomheder, der har cirka 1 million jobs liggende, og som søger blandt andet danske unge. Og der kan man altså komme ud og få nogle spændende internationale erfaringer, inden man på et tidspunkt vender hjem til Danmark. Men det er selvfølgelig også vigtigt, at vi fra regeringens side og fra Folketingets side gør alt, hvad vi kan for at få gang i hjulene herhjemme. Og derfor har vi også lavet en kickstart, der skal sikre tusindvis af jobs, både i 2012 og i 2013. Og vi har også øget antallet af praktikpladser, sådan at vores unge kan få den uddannelse, der er brug for, så de kan klare sig på en rigtig god måde, når de skal i gang med resten af deres liv.